bare få i. Det her det ikke er en tænder, der ikke Lige baner! Oh my! Nej! Igen! 5 nummer! 5 år på den anden side, eller hvad der står? Hey, sammen, drenge! Godt læst, Silas! Bliv ved med at løbe! Fint! Fra nummer 32 stykker herovre. Hvem har Thailand? Den har du. Den har du. Du har der. Du har ham. Så er ham der grøn trøje, Magnus. Du følger med ham rundt. Kom ej! Hey, Magnus, du har grøn trøje. Følg med, Baller. Følg med, Baller. Hvor han går, går du. Let's go. Følg med. Sweep her, sweep her, sweep her. Fortsæt. Sådan, Silas! Hey, der er en tight end herovre, ikke? Hvem er fra corneren her? Lad os lægge frem. Godt, chef. Følg med, Baller. Følg med, Baller. Følg med. Godt, chef. Fast! Nu er en varm! En varm! Finder Nord! Finder Nord! Kom nu! Hey! Hvem har Thailand? Hvem har grøn trøje? Fast! Nu er det dig! Klar til at komme ud på bagen. Husk at contain! One bagger. Det kører, dommer. Perfekt. Go! Run! Op ad banen, landbrud. Sådan, fortsæt. Hey, godt det der! Det tror jeg godt. Er du god til at kaste? Go! Ja. Jonathan! Godt, Jonathan! Så hvis du ser, at de kommer herud, så går du tilbage, ikke? Kast! Lige, Jonathan! Bra, Vilas! Løber den! Kom nu! Adam, ind! Go! Han løber, Adam! Bold! Godt, Adam. Længere ind, Balder. Line op samme sted. Go! Pas! Hey! Og så linebacker. Go! Sådan! Go! Bare holde ham. Vind kommer, eller også bare en lille tak. Ja, det er! Det er lidt bedre med en Knights. Hvem har ham? Ja, det er for fedt. Smager! Tag den! Grøn trøje! Smager, du snart grøn trøje! Start den! Yep! Hey, Balder, der er 2 backs.
Det var mig, Lorten. Det var mig, jeg kom igennem med. Jonathan! Kommer herefter. Kommer ind her, så står I begge to her. Kom der, kom! Jeg tager den! Anton og FB, jeg kigger på jer. Gå! Kom nu, FB! Kom nu! Ja, rolig. 65 skal helt på kassen. Go defense! Lægger ham ind til quarterback. På nogen måde. Gå! Defense!